Så er der bryllup i byen. Ja. Det bliver der nogen, der bliver gift, ja, det tror jeg det på. Nå. Er det ikke nemt at lave video her? Hold nu F. Nå? Ej, jeg kan ikke. Ej, hvor er det der træls. Gå dog væk. Nå, nu er vi kommet til Rehjem. Hvor er det, vi er henne nu? Jeg tror, vi er i Gågade. Ja, og hvad det er en... Og der kører sporvogne. Ja. Jeg har lidt svært ved at vurdere, hvor stor byen er, fordi de er sådan nogle store ting at se. De ligger faktisk lige her i området, så det er ikke ligesom inde i Paris, hvor man bliver nødt til at gå en god stykke for at komme til det næste og se. Det er som om, det hele er placeret ret godt her. Ja. Af det, som vi lige kan se, jo altså. Ja, netop. Og det, der er så smart ved det her, det er, skal jeg prøve at se, om man kan se det på den anden side her. Det er det her med, at man faktisk kan se, hvorhen i byen, at er lige præcis den her linje, den fører. Så, og vi er jo her ved Opera Katedrale. Og så er det simpelthen bare, hvilken retning man kører. Så det er faktisk super smart lavet. Specielt for turister, der lige ikke har det helt store overblik over, hvor det er, de skal hen. Så, og der kører også sammen ind i bybusser. Og det er også her, at når, ved Opera Cathedrale, at Notre Dame-kirken ligger. Så hvis man gerne ligesom vil have lidt at spise, shoppe og se den her fantastiske kirke, hvor der er flere konge, franske konger er blevet kronet i, så er det her Opera Cathedrale, som man skal hen til. Og jeg siger, det garanteret helt forkert, for jeg kan ikke fransk. Ikke andet end oui og no og merci og alle de her ting. Men super flot by. Rigtig flot by. Der er godt nok også mange butikker, altså lidt i alle prislejer og sådan noget. Små og store spisesteder. Og en lille praktisk information, det er, man her i Frankrig, så den her butik med det her grønne kryds, der blinker, det er apotek, og hvor det er, at man for eksempel kan købe smertestillende medicin, så, og andre sådan, medicamenter. Så er man på udkig efter noget, der kan dule med smerter eller noget, så er det faktisk derinde, man skal gå ind og købe sine ting. Så. Og jeg har fundet noget, jeg godt kunne tænke mig at købe, fordi det er jo sådan. Prøv at se dem her. Sådan et ur vil jeg gerne have. Randy. Ja. Jeg har ikke så stort et forbrug, som du har. Nå, men det er kun én ting. Det er kun én ting, jeg skal have. Så må du gerne købe den der kjole der. Synes du ikke, det er fair? Altså, jeg får jo kun én ting. Du får tre ting. Altså, hvem er det så, det ikke er fair for? Jeg synes bare, du skal gå ind og købe den, så. Jo, vi går ind og købe den, så får jeg min kjole. Det her område her, det er et mindesmærke for de faldende franske krigere under 2. verdenskrig. Så, og det ligger lige ved Triumfbuen. Og jeg tror, det er en station dernede. Men lige her, der er der den her, det her mindesmærke. Og for enden hernede, der står Triumfbuen. Og har man børn med, så kan de hygge sig her på legepladsen.
Altså fra de 2 til 8 år. Legepladsen er beregnet til. Så er der smuttet for at købe en lille forfriskning. Og derhenne, der har vi Triumfbuen. Og ikke der, hvor jeg pegede før. Og så er der Triumfbuen her. Har det været en god tur? Det har det, men jeg ville gerne have brugt have haft en hel dag. Ja, det er faktisk en rigtig hyggelig by. Og en rigtig flot by, hvis man godt kan lide sådan noget gammel arkitektur. Ja, og hvis man bare kigger ned ad den her gade. Ja. Altså, det er jo så flot her. Ja. Så det er altså helt klart, jeg vil gerne have ind igen, og jeg vil gerne kunne bruge en hel dag her. Ja, det tænker jeg godt, man kan. Der er masser af lækker. Og man kan også godt tage en for længe weekend her. Hvis du kunne lide den her video, så husk og give den et like, og du må også rigtig meget gerne abonnere på den. Så bliver vi faktisk rigtig glade for det. Og I må også gerne trykke på knappen, eller den her klokke, som er hernede i bunden. Så kommer de nyeste videoer op. Ja, vi vil smutte. Hej hej!